går en tur i kvarteret omkring hotellet. Taxaen blev produceret i Indien af en tro kopi af Morris Oxford fra 1950'erne. Vi kører ned til Old Delhi. Vi besøger Jama måske en. En sandal, som har tilhørt Muhammed. Brought by King Tamale. When he went to the skies and came back, when he walked on and he walked. Et stykke jord med Muhammeds fodaftryk. The left one is in Istanbul in Turkey. Et koranlæsning. Det røde fort. Vi kører med cykeltaxa ned gennem gamle Delhi til det røde fort. Hello, man. Does it get a lot of it?
På vej sydpå ud af Delhi, på vej mod Jaipur. Jeg må blive nødt til at blive i bussen, og dem er også nødt til det i går. Vi kan have holdt i en tilfældig landsby undervejs. De har buffaloes i stedet for kuh. Det er vandpige. Kuk har sådan de formes, den tørres, som er god som brændsel. En af de utallige væltede og havarerede lastbiler. Prøv lige at vente. Det er helt galt ting, du kan holde på. Der var det, hullet er der. Okay, godt. Så er vi klar. Vi gør ophold undervejs og skal have det mad. Der er spiritusforbud på grund af valget. Men det kan vel klares. Rolighøjtiden var så småt gået i gang. Man kastede farvestof i hovedet på hinanden. Tøjet bliver totalt ødelagt af det. Hvad er det, du siger? Skal jeg hjælpe med noget? Jeg forklarer den festival, så vi skal videre. Det er lige billigere. Kamelen er stadigvæk et meget anvendt trækdyr i Rajasthan. Yeah. No.
Jeg har aldrig kommet ud af det. Jeg har aldrig kommet ud af det. Vi er nået til Jaipur. Stiger på en cykeltaxi for at tage en rundtur i byen. Isse chalega aage to chalega aur. O bhaiya. Abhi aage aage chalna tu. Aage wale aa rahe del af Jaipur med en lyserød. Det blev den i 1883, da prins Albert med dronning Victorias gemal besøgte byen. Slangetæmmer ved hotellet i Jaipur. Vi stiger ombord på elefant og rider op til paladset. Kan I være der? Ja, og der er masser af plads. Blå, så prøver du at skubbe det andet. Det var lige før, du var røget ud. Nej! Vores elefant, den var sur. Den ville ikke rigtig gå nogen steder. Cuidado que te van a hacer daño. Por favor, comprarlo.
Vi er på vej ind i Sisi Palads. En del af paladset bebos stadigvæk af den forhenværende Maharaja. En turban består af 7 meter klæde. Og så skal jeg. Turen går videre sydpå mod Ranthambore. Vi besøger Nokkenlandsby. Vi besøger skolen. Her er der 32 børn i den yngste aldersklasse, samlet i én klasse. Thank you.
Are you the schoolmaster? There are not too many girls. It's mostly boys. Where are the girls? Why don't go to school, the girls? इसमें कुछ भी आएगा ये सब सबसे बड़े क्लास संडे मंडे लिख के दिखाओ इनको ग्रेप यस कैरेट रेडिस वेरी गुड Vi er på vej ind i nationalparken Ransomboer, hvor vi håber at se tigre, måske leoparder og bjørne. I see, yes. But not such a good idea. Doesn't the crocodiles take the peacock? No. Deer sometimes. But yeah, turtle over there. Yes, get one. Very big. Kan du suge dem hjorten ind? Ja. Tim gaade do people ko no number se bhi no number tim pe kai to apni do pe to dikkat tim gaadi hai have horns without horns female yeah Hello guys, what are you going to do? See the feet like the very... Hvordan har vores lokale navigatør det? But sometimes they test their food. They test. What test? Titan har fået øje på en tiger. Vi har set en tiger. Det må jeg sige. Siger du, hvad det siger? Siger du, hvad det siger, Tiger? Actually, here you are loud. Yes. Yes, he's moving. He's looking loud. You can see pass. Yes. See pass? See pass? Yeah, pass. Tiger pass. You see? Quiet. See? Swimming in the water. Quiet. Swimming. Let's keep come outside now.
Look like a horse, huh? Yeah. Oh, lovely boy. Oh! Yeah. I think Tiger taking some water. Yeah. पीछे नहीं आ जा कहीं सुभाष så går turen nordpå mod Agra. Bemærk hovedvejens bredde. Det er det. Det er det. Det er det. Det er det. Det er det.